Her er en lille kom godt i gang video, som handler om den her undersøgelse. I skal undersøge, hvad der er ens og hvad der er forskelligt. Det er i grundbogen, og det er på side 44. Hvert barn i 5. A og i 5. B har talt, hvor mange timer om ugen de går til sport. Diagrammerne i de røde rammer viser deres data i rækkefølge efter størrelse. Så kan I se dem her. Det er sådan nogle stolpediagrammer, som vi har snakket om. Så står der hernede, tegn 2 krydsdiagrammer, der viser fordelingen af data i 5. A og 5. B's datasæt. I kan bruge filen motion eller tegne på kvadratpapir. Jeg har lagt den ind til jer herinde. Der er en, der hedder motion. Og I kan finde den med at gå ind på matematik i 5. klasse, på filer. Og så er den under filer til MATLAB. Den ligger her. Så højre klikker I på den. Og åbn i app. Så får I den ned på jeres computer. I har den selvfølgelig, så den fylder hele computeren, og så har jeg jeres bog på bordet. Her, når I skal lave et krydsdiagram, så skal I selvfølgelig sige, hvor mange børn har været 0 timer. Så kan I tælle 1, 2, 3, 4, 5 har 0 timer. Så kommer der sådan en lille søjle herude, og det er jo ligesom sådan et krydsdiagram, som I lavede. Det er bare med søjler nu, i stedet for krydser. Det samme gør I så for 1, det er 2, så tæller I de næste, 1, 2, 3, 4, yes. Og sådan fortsætter I faktisk bare med de sidste her, dem kan I selv lave. Så går I ned her til 5. B. Jeg kan se, at der er faktisk ingen, der er på 0. Der er rigtig mange, der er på 1. Så 1, 2, 3, 4, 5, der er på 1. Så skal vi 5. Så siger vi her 1, 2, 3, 4, 5, 6, der er på 2. Den her kan vi godt lige lave til 0. Og så skal I selv lave den færdig. Så skal I prøve at se, hvad er forskelligt og hvad er ens på de her to. Det skal I prøve at forklare. Ja, det er opgaven.